Der har været meget stille i Christiania de sidste par dage. Der, hvor der normalt færdes tusindvis af mennesker, er der ingen. Også Christianias virksomheder er forladte. Ingen gæster i Woodstock, ingen i Nemoland, og ikke engang hash kan man købe. Det er ingen overdrivelse at sige, at Christiania holder lukket. Det er simpelthen en mærkelig oplevelse. Jeg har aldrig oplevet så tomt Christiania. Ingen mennesker, ikke noget liv. Alt er lukket, altså. Det er simpelthen, altså på en måde er det rart. Man kan sove om natten, man vil ikke forstyrre alarm og musik og gale mennesker. Men samtidig så er det da lidt uhyggeligt. Nogle nød det gode vejr, mens andre benyttede afbrækket fra dagligdagen til lidt vedligeholdelse. Men ude foran indgangene var der travlhed, nemlig med at fortælle om årsagen til den frivillige lukning. Hvad siger folk til, når du stopper dem, og ikke de kan komme i Christiania? Det bliver sådan et stort spørgsmålstegn. De kan simpelthen ikke forstå, er hvordan er man kan... Er lukket. Altså, du har hørt, lukket. Værsgo. Det kan man jo ikke gøre. Så de sådan mobber bare lidt i det. Og så må man jo forklare, at... at der er lukket. Bliver de sure? Der har været nogle få, tror jeg, der har været sure. Men jeg tror, de fleste er, de bliver lidt... Altså, de bliver, hænger jo lidt med mulen, ikke? Der er nogen, der kommer langvejs fra og gerne vil herind, ikke? Men jeg tror også godt, de kan forstå på en eller anden måde, hvor presset vi er. I Pusher Street var der for en gang skyld ikke nogen, der havde noget imod fotografering. I det hele taget var der ikke nogen. Det foregik på et fællesmøde, og vi var enige om, at der skulle ske noget, og så blev vi enige om at lukke. Og det gik meget stærkt. Det blev vi enige om. Hvor længe skal Christiania være lukket? Det ved vi ikke. Det er ikke til at sige. Hvis politiet kommer og siger, at nu skal vi åbne, så må de åbne det. Så gør vi ikke noget. Vi har fået et tilbud fra Claus Hjort, som alle ved, at enten så kan vi leje det, altså gå tilbage til 2007-aftalen, den blå aftale, eller også så kan vi købe det. Og hvis Christiania ikke vil købe det, så går det videre til, at de enkelte beboere i de enkelte huse kan købe det. Og hvis de heller ikke vil, så går det til tredje mand. Det er fandme uhyggeligt nu. Så vi har jo næsten ikke noget valg. Vi er nødt til at købe det. Og så håbe på, at vi kan få ændret de betingelser, der er knyttet til det i øjeblikket. Det er jo fuldstændig urimeligt. Vores selvforvaltning er smadret totalt. Uanset om vi vil det ene eller det andet. Derfor skal vi have ændret betingelserne. Tror du, det lykkes at finde en løsning? Det tør jeg sgu ikke sige. Jeg tror, det bliver svært. Rigtig svært. Men det her, det vil jeg så også sige, det her, det viser jo så også, og det viser jo også politikerne, at vi kan faktisk godt stå sammen. Fordi der er jo ikke, det er jo ikke nogen hemmelighed, at efter 2004, der blev Christiania jo enormt splittet. Men når det er, at det endelig er, at der er nogen, der står og banker på, så kan vi jo godt finde ud af at snakke sammen. Ikke? Og det viser det her, og det er fantastisk for os selv også, at kunne se, at det kan vi godt. Vi går og smiler alle sammen, og hold kæft, mand, det er jo, altså, det er ret vildt, ikke? Og fantastisk stemning, der er derinde.